gennem øget beskæftigelse, så statens udgifter til overførselsindkomster falder drastisk og derved frigør midler til skattelettelser. Ved at føre en troværdig politik, hvor vi sikrer os, at der er styr på de offentlige underskud på længere sigt. Hvordan får vi folk i arbejde? Ved at skabe bedre vilkår for arbejdsgiverne. Tiltag allerede set gennem sænkning af selskabsskatten. Det sker bedst, hvis der kommer et opsving i resten af verden, som Danmark så kan drage fordel af. På egen hånd kan vi i den nuværende situation ikke gøre meget. Vi kan ikke skabe job og vækst på egen hånd. Vi er nødt til at vente på, at det øvrige Europa får løst deres problemer og får sat gang i væksten. Spar, vent, hold ud. Bedre vilkår for arbejdsgiverne. Konkret forslag. Hævet pensionsalder på grund af flere ældre og længere levealder. Formindskelse af børnechecken. Skattelettelser. Bedre og flere rammer for arbejdsgiverne, som vil turde investere og øge beskæftigelsen. Dermed færre på overførselsindkomster. Penge til skattelettelser skal komme fra dagpenge. Underskrift. Bo Sandemann Rasmussen, Jan Kirkebæk.